ja. Vi kender det garanteret. En af de dage, hvor det hele går galt. Og det kan der gøres noget ved. Vi skal bare gøre som her. Ja, ja. Kom så. Ja, tak. Syng det her mantra. Kom så altså. Ja, værsgo, så kører vi. Vågner op 2 timer for sent en mandag morgen. Med loven i morgendolk på efter en våd drøm, der var langt ud i skoven. Hopper ud i bad for at skrubbe bollerne og komme til hægterne. Men der er ikke noget varmt vand, så ringer til viseværten, men han benægter det. Efter et koldt bad opdager jeg, at der ikke er mere rent tøj. Hopper i noget beskidt, åbner køleskabet, det er tomt. Ah, så noget møg, som et tom mave og beskidt tøj. Går ned for at starte min bil, men parkeringspladsen er tom. Men jeg tager det med et smil, for min mor sagde, da jeg var lille, at der ville komme dag som denne. Og de gode skal man huske, og de dårlige skal man prøve at klemme. Så ringer min telefon, en betjent snakker om min bil og postrøveri. Spørger hvem jeg var sammen med i nat, men jeg har kun min våde drøm som en alibi. For der var ikke lige lort i weekenden, så jeg gik i seng kl. 10. Han spørger om jeg kan komme til afhøringen nede på station 9. Efter afhøringen tager jeg på værksted, køber ind og vasker tøj. For der skal mere til at sætte min pis i kår, så jeg synger rigtig højt. Gav mig næseblod og stød. Og i mit akvar, jeg havde den store sorte fisk, spiste den lille rød. Jeg trådte ud af sengen og trådte en tegnestift op i min fod. Jeg væltede bagover et skabshjørne, stod parat og greb min hoved. Lige med et blev alt jeg så ovalt og iført lille pels. Mine ben gav efter, og jeg mumlede, åh, det går nok træls. Det næste jeg så var en læge med en lygte. Han sagde, hej, jeg er ny, nu må vi se at få undersøgt dig. Han tog gummihandsken på, jeg nåede kun at sige stop. Så blev alt sort igen, da han tvang sig adgang til min krop. Efter fejlbehandling 12 sten, lidt trøste slik senere, blev jeg udskrevet af doktor Helvede, selvom jeg knap nok kunne stå på benene. Vaklede ud af hospitalet med armen i slynger og på krykker. Da himlen åbnede sig, det gode forårsvejr gik i stykker. I orkan og monsun, der haltede jeg hjem med ondt i røven. Men jeg er den omvendte fætter højben og synger højt uden tøven. Samtale har lige trådt, det er lort, så syng. Du kommer hjem med en pige, og der ligger en lort i din seng, så syng. Har du lige vundet lotto, man kan ikke finde din kupon, så syng. Hvis du ser en pornofilm, og din kæreste er med i den, så syng. Har din kæreste lige fortalt dig, hun gang var en mand, så syng. Kommer din far altid stiv med til jeres klassefester, så syng. Tror du skulle bruge det med, så kom der noget med ud, så syng. Har du lige kørt en børnehaveklasse over i en traktor, så syng. What's up?